Hvad så, bitch? Hvad var det, du kaldte mig? Bitch! Gider du godt holde kæft? Hvorfor er I så kommet til skolepsykolog? Vi blev sendt dertil, fordi vi skændes. Nå. Men det var ikke så godt. Altså, har I skændtes over mobilen? Eller sådan, har I skrevet sammen? Eller er det i virkeligheden? Nej, på mobilen. Må jeg se? Hold da op. Fortryder I det nu? Ja, ret meget. Jeg gør mit job godt. Bevar det gode sprog. Det er det danske sprog.